for Satan. Hvad så sammen, mit navn er Jeppe, og velkommen til Spanien-vlogs part 2. Hvis du ikke har set part 1'erne nu, så klik her ned i beskrivelsen eller her på kortet, fordi så giver den her video meget mere mening. Men hvis du har set part 1, så glæder dig til den her video, fordi det bliver fucking grineren, det lover det for. Og hvis du er ny her på kanalen og ikke er subscribet til mig, så prøv lige at klikke på den der røde knap hernede, så den bliver grå. For så støtter du mig, og det sætter jeg super, super stor pris på. Men lad os knipse fingrene, og så kom direkte til Spanien. Vi har bare sovet, fordi vi har været så fucking kras, og vi har lige købt noget mac'en. Jeg er også gerne allerede i gang med at flex sin burger. Jeg venter lige lidt. Hej, det glæder jeg mig til. Vi skal på stranden. Det er pis godt vejr. UV-indeks er på 8. Det lyder godt. Okay, vi er simpelthen ankommet til stranden, meget lækkert, og jeg er virkelig, virkelig bange for at få filmet nogle p***er, fordi at nogle af pigerne ligger uden top på. Og så hader YouTuber. Nej. Altså smager fint, men lidt tør, lidt tør. Vi kan videre. Kom nu, se nu frøren ud. Øj, ja. Ja, ja. Møj fucking frøren. Øj, ja, det er koldt, mand. Du fucking væltede, det gør. Kom hjem til den her udsigt. Ah, men altså. Nej. Jeg skal købe drone. Jeg skal også lige lære at flyve den. Jeg har ingen anelse om, hvordan man flyver sådan et svin. Adakti! Adakti! Amigo! Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det her. Det er jo et sindssygt navn. This is the address. Man ved bare, det er en svær adresse, hvis man selv er i tvivl om det. Jeg har så pivert i min fod. Jeg bliver nødt til at se det engang. Grunden til, at jeg har fået det her, det er fordi, at jeg var til en MMA-træning med gutterne. Jeg kan også lov til at prøve at blive sparket af en tidligere UFC-fighter på mit ben. Sindssygt nøjende oplevelse, at der bare står sådan en kæmpe mand, og man bare ved, du bliver losset på benet lige nu. Vi ses ude i dronebutikken. Og selvfølgelig gik det galt. Det er klart. Det er sådan en kæmpe kontorbygning, så jeg tror, vi har fået en forkert adresse eller sådan noget der. Vi prøver en ny shop. Okay, det her, det ser fuldstændig rigtigt ud, det gør. Ja tak, ja tak, ja tak, ja tak. Der har vi en kraftedeme. Yes! Mine damer og herrer. Jeg vil købe en drone, mand. Let's go! Jeg har fucking meget lyst til at lege med en drone der, men vi har en aftale om, at vi skulle drikke nogle øl nu her. Jeg ved ikke engang, hvorfor vi tog at drikke nu, fordi vejret det er så fucking elendigt. Det regner så meget, jeg ved ikke, om I kan se det. Det er FK nummer 1 herovre. Fuck det igennem mine tommefinger. Det bliver alvorligt brændt. Det værste, der kan ske, når man spiser varmt mad, det er, når man bliver brændt i ganen. Dagen efter. Ja, dagen efter, så hænger det i tråden. Jeg kender det bare godt. Se det. Gracias, gracias. Ej, hvor ser den fucking god ud, mand. Næh. God mig, bror. Jeg tror, vi skal have noget mere at drikke nu her. Breaststrokes. Throw from the low low when no love goes. Women buddy buddy like it's been dad. When a f*** me looking at the bill stack. Off the bubbly buddy I been stressed out. Let the smoke scream from my chest. Ay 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 ay. Fuck! Excuse me! Service pull up to the crib. I'm equipped with the breaststrokes. Cut throat from the low low. Jeg er super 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 kras i dag. Drengene sover stadigvæk. I går da vi var mega fulde, så prøvede jeg lige at flyve dronen. Og det gjorde jeg to gange. Og jeg crashede den også to gange. Prøv lige at overveje et svin engang. Jeg står i kameraet, og så øver jeg mig bare i at flyve en drone. Vi skal ud og køre scooter nu her. Det bliver fucking grineren. Så har vi sgu svinet lige her. Fuck, den er grim. Nå, vi skal sgu også lige have fundet sådan en scooter der, bro. Den holder dernede. Service pull up to the crib, I'm equipped with the breaststrokes. Cut throat from the low low. Hvor er det fucking øjen her? From the low low, where no love goes. Women buddy buddy like it's been dad. When a f*** me looking at the bill stack. Off the bubbly buddy, I've been stressed out. Let the smoke scream from my chest out. Vi kørte op på en lille bark på vores crosser her, og prøv lige at overveje en udsigt. Fuldstændig crazy. Det er fucking drone tid, let's go. Been dad when a me looking at the bill stack off the bubbly buddy I been stressed out. I was fucking crazy out. Here. Lay stuff I really hate love from a stranger. Shit is fake stuff only needed from you. Yeah. Crash land. Altså mine hænder, ikke også? Jeg ryster helt. Jeg synes det var så nøjeren, hvis nogen faldt ned. Jeg håber I synes det er fedt derude at jeg har købt en drone, sådan, så der kommer lidt lækker drone footage til de fremtidige vlogs. Du væltede lige før jo. Nå, det skulle du lige. Kørte bare op i kantstil.
Doing service, pull up to the crib. I'm equipped with the brushstrokes. Cut throat from the low low when no love goes. Women buddy buddy like it's been that. When vi ligger med på en restaurant her for at få noget at spise. Og altså, vi har bestilt et halvt kilo kød. Shit, det ser god ud, mand. Ej, hvor smager det godt. Det er dagen efter nu her, og vi kommer på en restaurant, der hedder Farmors Have. Det er en dansk restaurant. Fire sidevogn. Let's go, the shots. Så kører vi. Og personalet er dansk her, alt er dansk her, og vi har selvfølgelig fået noget rigtig dansk mad. Stik, flæsk med basilisauce. Nøj. Oh my god! Wow! Vi er simpelthen kommet ned til havnen, hvor vi skal ud på den båd der. Ja, men der er på den båd der. Hold kæft, jeg har lyst til at hælde min fiskestang lige nu. Det er for sindssygt. Så sejler vi! Let's go! Klokken er nu her 9:30. Ja. Vi er allerede i gang med at drikke, som I ser. Vi har nu lejet en jagt. Hvorfor er der ikke så mange fisk i Danmark? Hvorfor er der så mange fisk? Altså, jeg bliver helt hyped over de fucking fisk. Så har vi æder med jagten lige her, mand. Nu hvor er den sindssyg. Jeg står og synes, der blogger, mens jeg tisser. Og kvinder siger, at mænd ikke kan multitask. Så kommer der også nogle piger lige om lidt. Fjerne kyster. Mit navn er Mathias Rogers, og det bliver rigtig fedt. Ja, det gør det bare. Det dummeste, der lige skete i hele verden. Der er en af de der piger der, der lige har skubbet min telefon i vandet. Jeg har ikke nogen forsikring, nej. Jeg så den røget i vandet. Den er ikke røget i fucking vandet. Ej. Altså helt lige. Ja, den er røget i. Hold din fucking kæft. Op og drik, kom. Op og drik, Jeppe. Nej. Den røg i vandet lige her. Lige fucking der. Fuck hende, ærligt talt. Lige efter hun har skubbet det i vandet, ikke også, så gik hun mig væk. Jeg har ikke opdateret med den der iCloud-ting, så jeg har mistet fucking alt. Jeg skal bare ud og drikke mig hegn nu, kan jeg mærke. Vi har simpelthen lige mødt 300 danskere her, og de er lige her. Det var Knud herovre. Hvem var det her? Kalle og... Brandmanden på Horsens. Vi bringer en fælleskål. Ja, vi bringer en fælleskål for boys. Only boys, det her. Det er dagen efter nu her, og jeg er simpelthen ude at købe en iPhone 12 Pro. Som jeg godt ved, min telefon faldt i fucking vandet. Jeg så den røget i vandet. Den er ikke røget i fucking vandet. Tusind tak, fordi du så med på den video her. Jeg er virkelig, virkelig glad for, at du så den helt til enden. Det er der ikke mange af jer, der gør, så skud til dig. Smid den her video et kæmpe fedt like, hvis du gerne vil have at lave nogle flere rejsevlogs. Og sidst men ikke mindst, lad mig dejlig. Vi ses. Hey.